Organia har en zoologisk have i en høj standard, hvor kommende dyrepassere kan øve sig på deres fag. Her er det aberne, der er ved at blive fodret. Haven har flere gange modtaget adoptivbørn i kortere eller længere tid. Da Københavns Zoo skulle bygge om, kom de krøltoppede pelikaner for eksempel på ferie hos Organia imens. For nylig er der ankommet et storkepar fra Aqua i Silkeborg, som er blevet sendt til Organia simpelthen fordi de er gode til at få fugle til at yngle. Organia er i høj grad selvforsynende. De 200 hektar landbrugsjord leverer halm, hø og foder. De melorme, som er en del af næsebjørnens foder, er også opdrættet på stedet. På den måde får eleverne indblik i alle aspekter af hverdagen i en zoologisk have.